tårgassen, der lagde sig meget, meget tykt derinde i et rum, hvor der ikke var nogen ventilation. Super ubehageligt. Ja. Så altså, snot ud alle steder, og folk græder, og folk blev skide bange. Ja. God samfundsborger i dag, og mange år i tv-direktør og chefredaktør og alt muligt. Hvis du kigger tilbage, hvad i alverden var det, der gik galt fra politiets side, når de sender angriber børn og helt unge mennesker på den måde? Jeg tror, det var lidt panik, og måske var det et forsøg fra politiets side fra at sætte en stopper for det en gang for alle. Ja. Altså nu har man haft rutaner, man så den her bevægelse vokset, og så siger, nu skal vi simpelthen sørge for, at de aldrig nogensinde gør det mere. Og reelt set, så fik de den direkte modsatte effekt. Ja. Flere kom til, og og politiet fik en hård tid derefter. En af de besættere, jeg er i kontakt med, har sendt en besked om, jeg skal prøve at gå ind på Mette Myrnas Facebook-væg. En voldsom debat er i gang. Det danske sprog har ikke ord, der er stærke nok til at udtrykke, hvor dårlig en idé det er at have noget som helst med Peter Øvig at gøre. Og Peter Øvig er mig bekendt en populistisk selviscenesætter af værste skuffe. Hvad angår resten af verdens behov for at forstå, hvad som skete dengang, kan de få fingeren.